godt og bed? Ja. Ja, Dr. Mike kan vente på dig. Ja, nu skal jeg gøre det. Kom ind! Hej. Hej. Jeg kan se, at du har ventet på en nyre. Ja, det er korrekt. Tid. Ja. Jeg er sådan set klar til at operere, så jeg bare... Men du er klar? Ja, det er også. Hvor lang tid kommer det til at tage? Det kommer til at tage en time. Okay, det er helt i orden. Godt. Så skal vi i gang? Ja. Er du klar? Ja. Nu bedøver jeg dig. Kom ind. Hej. Hej. De gamle nyre, den er blevet fjernet, og så har vi puttet en ny i. Ja. Så har du det okay? Ja, jeg har en meget fin. Jeg har lidt ondt. Ja. Så du kan godt føle noget anderledes der. Ja, kan jeg godt. Det kan nok over om 2-3 uger sådan. Ja. Men ellers, har du det okay? Ja, det har jeg. Men hvor lang tid skal jeg være på hospitalet? Jeg tænker 2 uger til, bare til indtil smerterne er væk, og så kan du godt gå hjem igen. Og så kan jeg begynde at gå, eller skal jeg? Du skal måske tage den lidt med ro, men ja, det kan du godt. Okay. Ja. Ja, mange tak. Hej. Hej. Ja, vi har taget din mands nyre, og det er vi rigtig taknemmelige for. Han har reddet en af vores patienters liv. Ja, men han er desværre væk. Det har gjort meget ondt, men patienten han takker rigtig, rigtig meget, og din mand har lige reddet patientens liv. Så jeg er rigtig ked af det, men vi har prøvet alt, hvad vi kan. Vi har prøvet flere forskellige trin, men de trin virkede så ikke. Men jeg beklager, men vi har gjort alt, hvad vi kunne.